Jamen, skal lige høre, hvordan det går i dag? Det går godt. Ja? Synes du, det er sjovt? Ja. Hvor mange omgange har du kørt? Jeg ved det ikke. Nej. Så har du nok kørt rigtig mange, hvis du ikke kan huske det. Ja. Hvad, er det noget, du kan anbefale til dine crossvenner? Ja, det er helt godt. Ja. Hvor kører du henne? I Jørgen. I Jørgen? Okay. Så måske der kommer nogle af dine venner med næste år? Ja, det går godt. Hvad, der mangler stadigvæk 10 minutter. Skal du ud og køre lidt mere? Ja. Okay. Ja, det er godt. Det er godt at se dig. Lige måde. Nå, Mathe. Pedro! Hvad siger du til det? Jeg er træt. Er du det? Jeg er monster træt. Er du monster træt? Det er fandme aldrig oplevet noget lignende med alle det pulver ude i den skov der. Nej, det er ikke små ting. For i dag også. Men hvad siger du, Mathe? Er det som forventet? Jeg vil nok sige, at vi kunne godt have haft noget mere regnvejr, ja. Men det skulle have været 14 af før, ja, fordi havde det kommet i går, så har det ikke været... Det har ikke betydet men, noget. Men jo, det er rigtig godt, og folk er glade, og der er ikke nogen kommet til skade. Og Pedro, han har filmet. Det har han fandme. Han bliver all over. Så bliver du lige ud af dem, der filmer, eller dem, der ikke kan komme helt op, og dem, der vælter. Så det har lyst til at komme, ikke? Rolig, du er ikke den værste. Ikke op, Moffe. Og Homer, han kan stadig holde til det. Ja, men han ville bare hele tiden. Ham slipper du ikke sådan lige af med? Nej. Hvis han ikke var der, så kom jeg nok ikke, slet ikke ud at køre. Nej. Og selv sod er her. Ja. Ja, ja. Det er godt at se. Ja, Pansy. Pansy, kan det anbefales? Det kan pisse godt anbefales at køre i det her støvvejr. Det er kanon fedt. Er det mudder, du har i hovedet, eller er det... Ej, sådan ser jeg bare ud. Det er make-up. Ja. Det er solcreme, fordi der er 40 grader her i Billund Terrænkross i dag, og vi har simpelthen blevet fuldstændig solbrændt. Folk er kollapset, blevet henvendt med ambulance og ting og sager. Men seriøst, det er faktisk solcreme, fordi der er ingen, der er så beskidt i hovedet som dig. Jamen, jeg har også været nede og ligge og været... Hvad hedder det, Bans? En god grund til, at man skal køre det her næste år? Det er, kanon fedt setup. Super alsidighed. Jeg kan kun anbefale det, fordi at... Og så lykke tør for ord, hvad mere skulle jeg sige? Det er anbefalet. Nico, han lå jo kraftedeme ude midt i forhjulet lige pludselig. Nico? Ja? Gør du hen over ham? Nej, men det var da tæt på, men vi er sådan draget af kameraet. Hvad hedder det? Jeg er lidt på udkig efter nogen, der vil anbefale det her løb. Kunne du være en af dem? Ja, det kunne jeg godt. Det kunne godt. Ja, det er godt, men hvad var det i dag? Var det 3 timer? Ja, 3 timer, det er jo det er hårdt for mig. Jamen, det tror jeg, det er for alle. Ja. 3 timer, og der er fin fart på. Ja, det er der. Ja. Ja. Det er noget for alle, en duo og crossover. Ja, det må man sige. Det er godt. Så, ja. Det er koldt vand. Lotus, kan det anbefale at køre det her løb? Det er stærkt anbefalet. Jeg skal lige høre dig om en ting. Ja. Hvor mange gange har du været på toilet under løbet? Hvor du ikke var på toilet, men du var på toilet. Fortæl mig, du har været på toilet uden at få sig. Lad mig sige det sådan. Den sidste halve time, der sad jeg ikke lige på sædet længere. Okay. Det er rimeligt. Du sad sådan der. Men det er også det, jeg gerne vil se, Lose. Det galt faktisk også dig. Jeg vil se noget blod og lort. Blod og lort kommer samme sted fra i det her tilfælde, kan du fortælle dig. Det er godt. Det er godt, drenge. Ja, tak. Ses næste år. What happened to you? I'm so angry, believe me. How is possible this? Normally I drive 3 hours before, but now... You forgot to put gas on? Yes. Hey, but other than for that, what I use this hand. But other than that, did you enjoy it? Yes, a lot. You'll do it again? Yes. You recommend it to people? I try to do better and don't forget for benzine. Sådan lige, man.
kommer til at gå stærkt, det her. Slow motion. Og ved du hvad? Det havde Henrik en god idé til. Vi gør det næste år, at vi, når de hopper ud på kører ud på græsmarken her, i stedet for lige at køre over op i hjørnet, så kører vi dem helt ned og ud der, hvor bilerne holder. Fordi så kan tilskuerne køre ud længere op. Ja, så kan de køre ind længere op. Og på førstepladsen, Hansen. Magnus Bæk Rasmussen. Ah, yeah, hvad fanden? Ja, han har været 16 omgange. Hansi. Vi har meldt også nu. Det lykke med, drenge. Tak. Hansi,